Jeg hedder Laust. Jeg går på Vallekilde Haverskole, og jeg har lavet en GeoKids-maske. Indenfor i nogle store bygninger, og så skulle de male nogle krukker, og så skulle de male noget frugt. Og du må meget gerne spids. Jeg skal nok samle det op. Ja. Lige snart I kommer lidt ned i jorden, kan I se det? Så begynder der at komme noget rigtig godt ler. Og det der er med ler, det er jo, man kan måtte... Man kan faktisk bruge det der værktøj til at have nogle ret sjove skolestrukturer. Jeg kender godt den her. Det er jo der, hvor min far kommer. Så skal jeg til Jylland.